Åh shit, døren er åbnet! Hvad? Toiletter. Lad os give dig en vasker. Kom her, buddy. Hvor skal du hen, din lille bandit? Tag ham! Fucking hell! Nej, tag ham, skal du tage ham? Åh, ja. Men hvordan døde han? Du dræbte ham? Er en god ting, hvor jeg skal lægge ham? Nej. Jeg skal ikke ud og skide, bro. Åbner vi lige lidt døren. Perfekt. What the fuck? Jalla. Hell no! Om toilettet!